Hej, jeg hedder Mathias Mark. Jeg er 19 år gammel. Jeg går på 2G i gymnasiet her i Nuuk, på den samfundsfaglige linje. Og så hygger jeg mig egentlig bare med at gå på GU, stå på snowboard, og så driver min egen lille enkeltmandsvirksomhed. Chapter 7 er en lille enkeltmandsvirksomhed, som jeg ejer, som jeg startede i sommer 2016 her i år, hvor jeg så kom hjem fra DM i snowboard sammen med en veninde, hvor vi tænkte, kunne det ikke være fedt at lave det tøj, vi synes der er fedt, og det vi godt gad gå med, og så bare prøve at se, om det kunne lade sig gøre. Så undersøgte vi en masse ting på nettet og fandt nogle leverandører. Vi tænkte ikke særlig meget over starten, det skulle være den rigtige leverandør. Vi tænkte bare, vi skal prøve at lave det, se om det er fedt, og det er noget, vi kan lide. Altså, om det er noget, os andre godt kunne lide. Jeg vil ikke kunne sige, at det var svært. Jeg tror bare, man har fokus på det, man egentlig gerne vil. Fordi når man starter en virksomhed, sådan, selvom lige meget om det er store eller små, tror jeg, så i hvert fald det var et lille virksomhed, en lille enkeltmandsvirksomhed, så skulle jeg ind til skattekontoret, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, men så kommer jeg der ind og siger, hej, jeg hedder Mathias, jeg vil gerne starte med en virksomhed, hvad skal jeg gøre? Fordi jeg havde ingen viden om, hvordan man skulle starte en virksomhed der. Kommer jeg ind, og så siger jeg, alt det der med, bum, jeg starter, og så får jeg 2 sider papir, hvor der står, hvad vil du gerne være, enkeltmands, og så kommer der alle de der mærkelige navne, som jeg ingen anelse om, hvad det er. Og så sidder man og tænker lidt, hvad skal jeg gøre? Så bliver det sådan lidt, så skal man ud på nettet eller spørge en af sine forældre om det, men de har jo ikke forstand på det. Så det var meget det der med at få det etableret sådan lovligt, offentligt, og få det hele til at køre sådan. Hvad for en tankegang det er, man gerne vil have som virksomhed. Når jeg får bilag fra nogen, jeg har købt trøjerne der for eksempel, så skal jeg lægge min bilag ind i den. Så holder den styr på, hvor meget jeg har tjent og hvor meget jeg har solgt og sådan noget. Og det er også der, jeg sender min faktura. Så lige nu har jeg brugt 12.500 på at købe tøj, og så har jeg fået 9.400 ind. Så kan jeg tage min varer ind her, produkter, hvor det beginning, det er hættetrøjen. Who wants attention? Det hættetrøjen, jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det. Det lyder bare godt. Og så kan jeg skrive pris per styk, og så er det bare ret nemt. Holder den styr på det hele. Så det er alt lovligt. En saver, sådan virkelig. Så man har overblik over, hvordan det egentlig går for det hele. Nå, du skal jo betale. Altså, det sværeste var nok alt, eller det ikke. Der er jo ikke noget, der er svært. Det handler bare om at gøre det. Og så bare, hvis man vil det nok, så kan man det jo. Det var også prioritering med tid, fordi det tager rigtig meget tid. Det var nok det sværeste, hvis jeg kunne sige det. Det var, at det tager rigtig meget tid af mit liv. Eller ikke liv, jeg er 19 år gammel. Men det var, at jeg skulle prioritere min tid, i stedet for en fredag aften gå ud og drikke, eller hygge med vennerne, eller lave alle mulige andre ting. Så skulle jeg sidde hjemme og gå på nettet, eller skrive med en masse mails, og prøve at få det hele til at spille, og få bygget det op, så jeg kunne få det, jeg egentlig gerne havde drømt om. Jeg designer alt tøjet på min computer, oftest i skolen, med i matematiktimen, når jeg synes, jeg keder mig lidt eller sådan noget. Så går jeg på nettet og finder en masse inspiration, og prøver at samle op på, hvad for en slags farve det skal have, hvad for en form, eller sådan. Designmæssigt, for eksempel den her, det er meget basic, et billede og så noget tekst på, hvor der så er redigeret lidt på. Altså jeg vil ikke sige, at det er et slags tøj, jeg laver. Man kunne sagtens kalde det streetwear, fashion, eller hvad det nu er. Men jeg har ikke sådan
direkte syn på, at sådan er det her, og sådan er det her. Jeg vil bare gerne lave et tøjmærke, som jeg synes, der er fedt, og jeg håber, at andre synes, det er fedt, fordi jeg synes, det er fedt. Fordi hvis jeg synes, det er fedt, så tror de andre på os, det er fedt. Måden, jeg har fået mine kontakter på, det er nok bare at være mig selv. Og være så venlig og rar og bare være mig selv åben, og ikke at være et nej-menneske, tror jeg. Grunden til, at jeg vil have min egen virksomhed, det er nok, at jeg synes, det er spændende, det er fedt, det er nyt. Det er, at man kan prøve en masse ting, som man ikke ville have prøvet, hvis man havde taget et lønmodtagerjob. Man har alle mulige forskellige hatte på. Man skal svare mails, man skal gå til butikker, man skal sende varer. Man skal det hele selv i starten, hvis man starter småt. Så det er meget det der med, at du er alt i starten. Du er det hele. Du er selve virksomheden. Og det er det, jeg synes, der er fedt, at man har så meget ansvar og kan gøre lige præcis det, man har lyst til. Så du former selv det, du har lyst til. Du har en idé, du tænker det, og du gør det. Og så prøv at bygge det. Altså, det er meget det der med, at man sætter sig et mål. Det er det, jeg synes, der er fedt. Jeg har forestillinger om, at i fremtiden, så okay, den er måske sat bæltestødet lidt for højt, men det nye Gucci. Nej, men i hvert fald at få det mere udbredt og få det kendt og få det bare det der spredt ud til så mange mennesker som muligt. Og så få den webshop op at køre så hurtigst muligt. Først og fremmest. Det er første prioriteten her for min fremtid. Det er at få den op at køre, og der er faste kunder, og det hele det sådan. Så der sådan kommer en OK business ud af det. Og så kan jeg udvide derfra. Men jeg har jo selvfølgelig en masse drømme om, hvad det er, det skal være, hvordan det skal se ud, hvordan vi skal sende pakkerne, hvordan folk skal modtage det og det der. Men først og fremmest få det op at køre, og så få en god, grundig økonomi, som kan bygge det stille og roligt opad. Glæde, ansvar, eventyr, kærlighed. Sjovt. Det er bare en rejse, tror jeg. Det er bare fedt. Alle burde bare kunne gøre det. Jeg hedder Elisa. Jeg er 29 år gammel og har haft min frisørsalon i 2 år med en søn på 2 år. Jo, vi er 2 frisører i min salon og klipper og farver. Laver negle i min frisørsalon. Jeg startede i 2014. Vi åbnede op, da min søn var 4 måneder gammel. Og ja, det var lidt af en udfordring med en nyfødt baby. Jeg skulle tage hensyn til, at han også skulle ammes en gang imellem. Og jeg startede op på grund af, at jeg ville være sikker på, at jeg kunne betale de udgifter, vi havde. Og især nu, hvor vi havde en nyfødt,
der skulle have ble, der skulle have mad. Og det var bare det, der drev mig til, at jeg var nødt til at åbne på det tidspunkt. Jeg havde masser af udfordringer fra starten. Skat, de har lavet en forudskema og lavet en beregning på, hvad jeg cirka havde tjent, da jeg lige var startet. Så en måned efter min opstart fik jeg en skattesmæk på 70.000 kroner, og jeg havde knap nok tjent noget ind. Jeg skulle lige have markedsført min salon, så jeg havde en kamp med skat lige fra dag 1. Min bankrådgiver og min far, som er selvstændig tømrer, de rådgav mig i, at jeg skulle stå ved mine handlinger og anke sagen ved at sige, at det var dem, der havde lavet en fejl. Og ja, jeg ved ikke, hvad jeg havde gjort uden de to, som jeg var så afhængig af med hensyn til, at de var klar. De vidste noget om økonomi frem for mig, der lige var startet med at overhovedet vide noget om erhvervsøkonomi. Der var masser af følelser. Det var ubeskriveligt. Det var som en drøm. Og jeg troede, jeg så det hele ske foran mig. Jeg sad og ammede min søn, mens de var i gang med at hænge spejl op og tapet. Og det var stadigvæk ikke gået op for mig, at det var min salon, der skulle til at åbne. Det var en vild følelse. Jeg vil faktisk gøre rigtig meget for at få den følelse igen, nu hvor det hele er blevet lidt en rutine. Ja, det var spændende. Der var et eller andet, der bare gnistrede inde i mig, og det der med, at man ikke lige vidste, hvad der skulle ske. Kom det til at fungere? Ville jeg lukke en måned efter? Et halvt år efter? Ville det blive til noget? Det var lidt vildt. Jeg kunne jo ikke sige på forhånd, om de kunder, jeg havde, før jeg startede min salon, om de ville følge mig, eller om de ville blive der, hvor jeg havde arbejdet før. Så. Det var hårdt i starten at skulle give slip på sin nyfødt barn. Og så skulle fokusere på andre mennesker, som jeg slet ikke var så tæt knyttet til. Vi sidder jo rigtig tæt på vores kunder i minimum en time. Så når de er utilfredse med noget, og jeg har ydet mit bedste for mit arbejde, så bliver det personligt. Det kan ikke være anderledes. Og så skulle have den holdning, at kunder har altid ret. Det kan godt være en udfordring, fordi det jeg gør, det er jo ikke for at gøre kunderne ked af det. Jeg prøver at ramme deres visualisation. Jeg prøver at ramme det, de ser sig selv med, så godt som muligt, og så prøver at tilpasse deres ansigtsform. Så der er jo ikke noget negativt. Jeg prøver ikke at gøre folk ked af det bevidst. Det er nok den udfordring, jeg har med utilfredse kunder. Jeg har haft nætter, hvor jeg bare har grædt, fordi det blev så personligt, at
Der blev skrevet til mig på Facebook. Der blev skrevet offentligt på Facebook, hvor forfærdelig en frisør jeg var. Så ja, hvis jeg ikke havde min kæreste, hvis jeg ikke havde mine forældre eller mine venner til at bakke mig op og fortælle mig, at det skal nok gå, og så ved jeg ikke, om jeg havde haft åben i dag, fordi det er fandme hårdt at få sådan nogle kritiske kommentarer offentligt på Facebook. Så. Jeg vil ikke sige, at jeg har ofret noget. Da jeg har mine forældre her, som har kunnet have min søn om lørdagen, de er også interesseret i at have ham. Og min kæreste, som også tager ham med på sejltur eller et eller andet, hvis jeg skulle arbejde hele weekenden. For eksempel modeshows eller eventsaftener, et eller andet. Så de skulle også have den kvalitetstid med min søn, lige så vel som jeg skulle have. Så jeg føler ikke, der har været noget der, at jeg skulle ofre. Salon Elisa ser ud, som det gør i dag om 5 år. Stadigvæk 2 assistenter. Det fungerer rigtig godt for mig. Jeg møder tidligere, går tidligere, og min kollega, hun møder lidt senere og går senere. Vi har et rigtig godt samarbejde, rigtig god kemi, og jeg kan ikke se, at det kører anderledes. Det, man skal være forberedt på, det er nok, selvom man ligger syg, og selvom man har det skidt, om dig eller kæresten skændes, så skal de regninger betales. Kunderne, de forventer stadigvæk lige så god service af dig, om du har det hårdt derhjemme, om din far ligger derhjemme med blodprop i hjertet. Det er nok det, man skal være forberedt på, at selvom ens liv det også kører op og ned, så er der ting, der skal gøres lige meget hvad. Det er det værd for mig, fordi jeg kan se, at jeg laver en forandring af mennesker, der får et nyt look, og jeg er en del af det. Jeg er en del af deres forandring. De fleste, de går fra salonen med kæmpe smil, fordi de føler, at de ser lidt bedre ud, end da de kom. Og det kan jeg godt lide at se, at jeg har gjort noget godt for et andet menneske. Jeg sætter min egen arbejdstider, som jeg laver ud fra min søn. Fordi nok har jeg en forretning, men jeg er først og fremmest mor for Philip. Så arbejdstiderne, jeg skal hente Philip 4:00, så må jeg arbejde ud fra det, og så tage lidt tidligere på arbejde. Der er nok mange, der ser fordel ved at være selvstændig. Det er det også, men det er også, man har jo lige så meget krav til sig selv, som man har til andre. Den bedste følelse, jeg har haft i hele forløbet med min salon, det har nok været en lettelse. Da jeg fandt ud af,
Jeg gjorde det. Nu kører salonen. Nu har jeg de faste kunder nok til, at alle udgifter er dækket. Det er kæmpe lettelse. Det er mere end et klap i skuldrene for mig. Altså, jeg gjorde det. Hvis andre går ind med sådan nogle drømme, så skal de gøre det. Hvis de har mulighed for det. Jeg kan kun anbefale det.